Jeg har om atomers opbygning og Bohrs atommodel, og atomer er ligesom den mindste del af et grundstof, kan man sige. Og det er med byggestenene til alt det. Ja. Alle atomer består af en kerne, og inde i kernen er der protoner og neutroner. Protoner er positivt ladet, og neutroner er neutrale, så de har ikke rigtig nogen ladning. Og dem kalder man så samlet set for nukleoner. Protonerne de består af 2 upkvarker og 1 downkvark, og neutronerne består af 2 downkvarker og 1 upkvark. Ja. Og de har en diameter, de er cirka lige store og også cirka lige tunge. De har en diameter på cirka 10⁻15. Og selve kernens størrelse afhænger selvfølgelig af, hvilket atom det er, altså hvor mange protoner og neutroner den har inde i sig. Men sådan en gennemsnitlig kerne, eller sådan en mellemstor kerne, har en diameter på cirka 10⁻14. Ja. Og både protonerne og neutronerne vejer cirka 1 unit hver. Rundt om protonerne, eller rundt om kernen, er der så de her skaller, som vi kalder elektronskaller, hvor elektronerne ligesom befinder sig. Elektronerne er meget små i forhold til protonerne og neutronerne, og vejer også næsten ingenting i forhold til dem. De er negativt ladet og har samme ladning, eller har den modsatte ladning, kan man sige, af protonerne, så de udligner ligesom hinanden. Ja. Og derfor er der også altid i et stabilt grundstof samme antal protoner og elektroner, så den samlede ladning ligesom er neutral. Ja. Ja. Og antallet af protoner er også det, der ligesom afgør, hvilket grundstof det er, vi taler om. Så hvis vi kigger på det periodiske system, så har hver grundstof ligesom deres plads, hvor at antallet af protoner, som vi betegner med Z, ofte vil stå hernede. Og så vil vi så have den samlede antal nukleoner, som vi betegner med A, men da der godt kan være forskellige isotoper af hver grundstof, så kan det godt være, så det er ofte ikke et ligetal. Altså Z vil jo altid være ligetal, for altid være lige, altså protoner kan ikke være en halv proton for eksempel. Men isotoper, det er, når der for eksempel er forskellige antal neutroner inde i kernen. Så kan det fx være 102 i det her tilfælde, men der kan fx også være kun 1 neutron, eller der kan være 3 neutroner. Og så A er altså gennemsnitlige antal nukleoner, så derfor kan det godt være sådan et tal, der er et kommatal. Men man kan altid betegne, at A er lige med Z plus N, hvor Z er vores antal protoner, og N er så antal neutroner inde i kernen. Yeah. Hvis vi så kigger på Bohrs atommodel, så siger den, at elektronerne som sagt kører de her skaller, og når de er i en skal, så er den ligesom i en stationær tilstand, og den kan kun befinde sig i stationær tilstand, kan man sige. Men elektronerne kan godt springe fra skal til skal, hvis den bliver tilført energi eller bliver udstedt energi. Så hvis den bliver tilført energi i form af en foton, så kan den, hvis den får den rigtige mængde energi, få energi nok til, at elektronen kan hoppe en skal ud. Og så omvendt, så kan den så udsende energi igen i form af en foton. Og så hvor den så vil hoppe tilbage, en skal tilbage. Ja. Og det hedder som sagt absorption, når den absorberer noget energi og hopper en skal ud, og så hedder det emission, når den udsender en foton og hopper en skal ind, kan man sige. Og energien på fotonerne vil altid være en bestemt mængde energi, det er ligesom en bestemt energiforskel, der er mellem de to skaller, så derfor vil det også altid være bestemt lys, eller en bestemt farvelys, der bliver udskilt, der ligesom er en bestemt bølgelængde.
Og energien på fotonen kan man beregne med, at E foton er lige med energien af den første stationære tilstand minus energien af den næste stationære tilstand. Så det vil sige, at hvis man beregner energien for atomet, da elektronen var her, og så minuser det med energien for atomet, når elektronen var ude i den næste skæld, så vil man få energien på fotonen. Men det kan også beregnes med formlen H, som står for Plancks konstant, og så gange F, som er frekvensen af bølgen, der bliver udsendt. H er som sagt Plancks konstant, som er lige med 6,63 gange 10 minus 34. Joule-sekunder. Yep. Og den kan så også betegnes som, det er lige med H gange C over lambda, hvor lambda jo som sagt er bølgelængden, og C så er lysets hastighed i vakuum. Ja. Men man kan også, hvis man beregne selve atomets energi, så man får beregnet med, at en eller anden tilstand, det kan være N står ligesom for 1, 2 eller 3, afhængig af hvor elektronen befinder sig, er lige med H gange C gange R over N i anden, hvor at H er som sagt Plancks konstant, C er lysets hastighed i vakuum, som er cirka 3 gange 10 i 8. meter per sekund. Og R er Rydbergs konstant, som er lige med 1,097 gange 10 i minus, 10 i 7. meter i minus første. Og det vil sige, at alle de her tre ligesom er konstanter, så kan de ligesom gange sammen, og så vil vi få 13,6 elektrovolt over N i anden. Og dermed så kan vi så også betegne det som passer med, at når vi kigger på N, som er de forskellige tilstande, så har vi, når N er lige med 1, så har den laveste mængde energi, og det er lige med minus 13,6. Og det vil sige, det der, hvor elektronerne er tættest på kernen. Så kan den som sagt hoppe ud, og hvor den så bliver tilført mere og mere energi op imod 0, og når den så når en energiniveau på 0, så vil man sige, at elektronen er blevet frigivet. Altså så er den væk, så har atomet mistet en elektron, eller afgivet en elektron, kan man sige. Ja. Og hvis vi så kigger på, som sagt, ja, så kan den udsende bestemte bølgelængder, altså bestemte lys, og samtidig så kan den skal den så også optage en bestemt mængde energi, for at kunne hoppe en skal ud, kan man sige, altså lave en emission. Så derfor kan man tegne det, der hedder et absorptions- og emissionsspektrum. Så hvis vi kigger her, så vil der være, det kunne fx være et emissionsspektrum, hvor det så viser de de farver, som atomet ligesom kan udsende, når den springer mellem de forskellige skaller. Hvorimod er det et absorptionsspektrum, så vil det være modsat. Ja, nu er det lidt dårligt tegnet. Men så vil den ligesom absorbere lige præcis de tilsvarende bølgelængder. Ja. Og du laver en bølgelængde, nu mere energi er der også i den.
Så ja.